Ser hun så ud nu? Næsten 400 lærere er samlet på Fyns HF-kursus i Odense til en dag med fokus på den 2-årige HF-uddannelse. Så prøver vi at få hende til at se ud, som om at hun tager sig til hovedet og tænker. Når HF2-lærere tit er ude sammen med gymnasierne eller enkeltfagsverdenen, så er det ikke altid HF2, der kan være i centrum. Så kommer det til allersidst. Her kan man gå lige på. Det er, om man så må sige, ligesindede, der mødes med fælles interesser og erfaringer. Nogle har gjort forsøg med noget, nogle andre med noget andet, og sådan inspirerer man hinanden. Altså det er ikke fordi, de skal kunne aminosyrene udenad, men de er nødt til at forholde sig til, at de ser forskellige ud. Og så skal man ramme det rigtige svar, uden selv at blive ramt af nogle af de forkerte svar. Det er rart at komme ud og møde andre kolleger på andre steder, der har andre og lignende erfaringer, som vi har i hverdagen. Jamen, den kan da lige pludselig blive blå. Årets tema er rummelighed, faglighed og mangfoldighed. HF2 er jo den uddannelse, der samler flest op og sikrer, at de sidste procenter også kan få en gymnasial ungdomsuddannelse. Og der er rummeligheden og mangfoldigheden, men vi skal jo samtidig også gøre dem studieforberedende, så der kommer fagligheden. Så for os er det 3 ting, der skal gå op i en højere enhed, og heldigvis gøre det, men det skal vi blive dygtigere og dygtigere til, og det er jo også et mål med konferencen. Jamen, HF-uddannelsen er både faglig, rummelig og mangfoldig. Den rummer rigtig mange elever, især tager den mange af de ikke så stærke og måske lidt gymnasiefremmede elever, der søger ind i en gymnasial uddannelse. Det er en stor styrke ved HF, at man kan rumme dem. Samtidig rummer man jo også rigtig stærke kursister. Det er måske et felt, man kunne arbejde med og blive bedre til også at løfte dem maksimalt. Vi gik sådan rimelig hardcore ind og sagde, jamen, hvad nu hvis, at det er de kreative fag, der er de bærende fag? HF2 er en uddannelse, der spiller en vigtig rolle i det danske uddannelsesbillede, og det er jo blandt andet i kraft af lærernes gode indsats. Så det må de meget gerne gå herfra med ranket ryg og stolthed over, at det arbejde, de udfører i hverdagen, det er vigtigt og det er flot. I teaters verden, der har vi noget, vi kalder dramaturgien. Dramaturgien siger, hvis der skal være udvikling, hvor som helst, i en klasse, i en familie, et orkester, hvor som helst, så skal der være nogle modsatrettede viljer. Dagen afsluttes i muntert selskab med teaterchef Peter Langdal. Spring ind over og tag fat i hænderne på den næste. Når jeg siger nu, så prøv lige at hive